det snedigt, var Kælling? Gas for stille, og kan ikke blive stille. Ud for den op og stå. Kan du ud for den op og stå? Er du nogensinde knaldet måske? Det gider jeg sgu da slet ikke til noget. Det er herreklamt. Det kan man jo få børn af. De skider i bukserne. Ja, det har du da også gjort. Luk eget, Kælling. Ja, det har jeg sgu da også. Hvordan fanden kunne du vide det? Er du en spok, Kælling? Det er snedigt igen, var Kælling. Pølser, Jørgen lukker. Så er det slut med løgbrød. Det var min livret. Løgbrød godt nok til paven, men det giver lidt luft i maven. Det sagde Pølse Jørgen altid. Low battery.